rekordvideo. Vi har sætte den til Ellers ultra. så har Frederik gjort sådan her. Okay, nu stopper jeg lige, så starter vi en ny. Uden at der skete noget. Sidste gang jeg går op, hvis næste gang jeg går op, så gør jeg det. Jo, så skal vi lige have ham tæt på, inden han mister sine tænder. Vi vil have et interview med ham. Ja, det er lige meget, at de er pissegrimme. Sig Nå, hvad siger du til at droppe den her, hva'? Nu skal vi lige se den. Tæt. Ui, den er stejl, mand. Fuck. For helvede. Han øver sig lige lidt. Øj, vi har et fejl her. Høj, en cykel væltede. Kraftedeme. Fuck. Ja, hans sport. Det væltede lige cyklen. Prøv at se, nu tager vi den tæt på. Den er helt smadret, mand. Den er helt hvid. Se, det røg ned, det der. Jakob. Skovstreg Fauci, Marci. Er du okay? Jeg tror godt, jeg kigger. Tag lige. Buddy, dam, dam. Du måske gerne, jeg gjorde det der ved dig, der hvor... Nå, i går. Nå, Jakob eller Gerhard eller mig. Hvad er der sket, Jakob? Der skete noget. Pænt er det på stoppet. Ja, vi kan tage op. Kan du se der? Så er det knoglen, der stikker ud. Så her sådan en aks, hans knogle stikker ud. Nå, jeg er struggling. Skal vi lige tjekke, at der ikke sker noget, når man dropper? Au, for... Jeg har udstyr på. Nu gør han det. Nå, men er udstyr på. Det har jeg bare set fald. Au, for helvede. Jeg kan følge med. Han kan kun filme i 1 minut mere. Ja, du lovede næste gang, du gik op, men... Ja, den kan filme i over en time fra her. Nu ved jeg godt. Men nu skal du op. Jeg er ikke sikker, at jeg ikke går op igen. Han får lige en fake heel for det første. På et lortesport. På et mini Julius-sport. Det er sådan en mini Julius-sport. Prøv lige der. Jeg kunne lige komme med det der bold. Au. Nej, prøv lige med det. Så det går ikke. Det kan man godt. Så er jeg halvandet i 4 for den er Okay, film lige mig. Henrik, skal jeg klappe den først?